Goddag og velkommen til Wine Factory, bloggen der vil ændre dine vinvaner. I dag er vi Tobias på skærmen og mig, Mark Øls. I dag skal vi smage på noget chardonnay. Vi har to spændende chardonnayer her, som vi vil snakke lidt om senere. Til at starte med, så tror jeg, Tobias gerne vil fortælle lidt om chardonnay-druen. Ja, fuldstændig korrekt, Mark. Goddag. Dagens tema er chardonnay. Og det er jo mange, der har rigtig, rigtig positive forhold til, at utrolig mange, der rigtig godt kan lide den struktur, den stil, druen har. Den lidt mere sådan bløde, runde stil, og mange bliver rigtig, rigtig charmeret af den, og det bliver drukket rigtig, rigtig meget. Når det så er sagt, så har Chardonnay oplevet sådan op- og nedture. Det har i lang tid været anset for sådan en lidt billigere druge, sådan lidt masseproduktion, sådan lidt mere bællevin, måske sådan 20-30 kroner nede i den lokale supermarkeds ting. Og sådan, det var det, man købte, når man ikke måske kendte så meget til hvidvin, eller bare, det var bare det, man købte, når det bare skulle være hvidvin. Fordi der kunne i hvert fald drikkes. Så der har lang tid været sådan et slangord, sådan ABC, anything but Chardonnay. Hvor man ligesom sagde, nu prøver vi at smide Chardonnay fuldstændig ud, og så skal vi altså have fat i nogle af de andre lidt mere måske spændende, i hvert fald anderledes druesorter, sådan Sauvignon Blanc, Viognier, og nogle af sådan de mere, måske mere komplekse. Det er svært at sige, for det bliver selvfølgelig også lavet komplekse Chardonnay, og det skal vi også ind på. Altså Bourgogne er jo helt åbenlyst. Hvid Bourgogne er typisk, næsten altid, lavet på Chardonnay, og laver nogle af de største hvidvin, måske de største hvidvin i verden. Og der er selvfølgelig inden for Bourgogne, har vi så også Chablis. Det er i hvert fald min opfattelse, at Chablis hører til Bourgogne, selvom der er nogen, der gerne vil have, at den ligesom bliver fritaget. Fordi det er nemlig meget, meget anderledes vin, der kommer fra Chablis. Mere ren i det, typisk uden fadlæring. Meget mere sådan, syre kommer mere fra, og en mere friske stil. Hvorimod Merceau og Montrachet og de andre hvide Bourgogne er typisk mere fadlæret, men de har fede, store vine med masser af nødder og smør i stilen. Så det er jo sådan lige en meget hurtig gennemgang med hensyn til Chardonnay. Så en meget, meget udbredt druge har været set lidt ned på i et stykke tid nu, men er helt klart på vej tilbage nu. Man kan sagtens drikke Chardonnay, men man skal selvfølgelig lige se sig lidt for. Det skal jo ikke bare være det her normalt kedelige Chardonnay. Vi skal prøve at se, om vi kan få nogle andre smagsoplevelser ind under den her druge. Men så nu har vi lige prøvet at se, hvad de her vine siger til os i dag. Ja, skal vi se, hvad det er, vi har med her i dag. Ja. Den første, vi starter med, den her. West End Estate er fra. West End Estate er den fra. Og den bliver lavet af Bill Calabri, som er en lokal bokser, som er pensioneret nu. Og så er han gået i gang med at lave noget vin. Det er selvfølgelig en Chardonnay-vin fra 2007, ligesom denne her, vi kommer til senere. Også en 2007. Og den er fra New South Wales i Australien. Ja. Og den her er jo også Australien. Så de har nogle karakteristika, som er meget lige hinanden, og de ligger også nogenlunde samme prisklasse. Den her koster 65 kroner. Præcis. Og det skal man springe på, for at Bourgogne meget, meget stor, ligesom højborgen for Chardonnay. Så Californien laver også fantastisk store Chardonnay, og typer også de her mere fede, store Chardonnay'er. Og så har vi Australien, Sydamerika, og Australien har det jo også virkelig, virkelig meget Chardonnay. Det må man sige. Ja. Så lad os prøve at se lidt på det. I duften finder vi meget friskhed. Ja, altså det vil jeg sige, er mere sådan den klassiske Chardonnay, der er lidt fersen, der er lidt pære, der er sådan de her mere sådan standardnoter til, ikke? Ja, men ikke så meget fad som i næsten, som man kender nogle gange i en Chardonnay. Og det er nemlig rigtigt, både Californien og Australien, de kan være slemme til at bruge sindssygt meget fad i deres Chardonnay. Men rimelig tage spads her, altså jeg spørger på, om der overhovedet er brugt noget, det er der måske en lille smule. Ja, der er nok lige fået det. Godt. Meget forsagtigt. Godt i friskheden, godt i syren. Måske lidt bedre tanniner til, ja, ja, til sidst, eller bedre tørhed. Tørstof til sidst. Helt umiddelbart. Ikke noget, der blæser mig fuldstændig ned i skolen. Ja, altså, der er lidt bid i den, og du får ordentligt tjernet ned. Men ikke op og andet. Nej. Lidt grønt, lidt ung, lidt stilket. Byer sådan til sidst i eftersmagen, der byer den sådan lidt mærkelig i det, og ikke, sådan ikke balanceret. Ja. Og så lige med sådan en smule monotom i det, den er ikke, ja. Altså der er ikke. Det var sådan en, hvis du har kørt en helt ud køleskabstemperatur, så vil du sagtens, altså, kunne lide den her svigermor, og så bare bælge, altså, fordi det gør ikke nogen fortræde. Hvad koster den sådan cirka? 65 kroner. Ja, igen, altså normalt prisen på de der 50-60 kroner.
Det gør ikke nogen fortræde. Det er okay, men det er ikke noget kup. Skal vi kalde det sådan? Ja, det vil jeg nok sige. Vi er baner vi på. 79, 78. Ja, en 80 kroner deromkring. Eller en 80 point deromkring, ikke? Det kan sagtens lades. Ja, skal vi gå videre til den næste her engang? Yes. Den over. Så Beaufort, også fra Australien, og vi er så nede i Southeastern, Australia. En 2007'er igen, som jeg nævnte. Og den her, den har fået noget fad. Den har fået en 9 minutters tid på fad. Og den står til 59 kroner. Så igen er vi i den samme prisklasse. Så lad os se, hvad vi får her. Yes. Jeg har mere gylden farve. Ikke at det betyder noget for kvalitet, men der er nogen, der synes, det er sjovt at se på os i hvert fald. Den må gerne se det godt ud. Ja. Betydeligt anderledes duft, vil jeg sige. Det er meget mere afdæmpet måske. Ja, og meget mere færds, ja. Ananas, chardonnay ting. Den er mere helstøbt. Du har ved siden af, har du fersken og frugten og ananasen kørende ved siden af, men så har du også den her sådan, jeg synes fadet træder markant frem. Virker sådan smøragtigt lækker ting. På den gode måde, synes jeg. På den gode måde, ja. Altså det komplementerer hinanden godt. Frugten er der stadigvæk, det overdøver ikke frugten. Så der er der begge ting stadigvæk. Ja. Vildt lækker, Nies. Ja, vildt lækker. Jamen kommer der også nogle små ujævnheder til sidst, men det er overhovedet ikke noget i forhold til før. Nej, altså det er virkelig en der er helt anden syre, som der gerne må være. Ja, ja. Ristet, slikagtigt nærmest, meget frugt, altså tørret frugt. Ja, de der papaya ting der er tørret der. Sådan. Mm-hmm. Det kan jeg godt lide. Helt klart masser af tørret tropisk frugt, en lille smule ristet smør, en lille smule sådan mandelnøde ting. Mm-hmm. Virkelig, virkelig lækker vin, altså hvis jeg fik den blind, så kunne jeg godt sagtens tro, at det måske var en billig Bourgogne eller noget. Det, ja. Jeg synes virkelig, det er lækkert. Det er godt køb i hvert fald, for den koster 59 kroner. Ja. Faktisk billigere end den her, og markant bedre. Ja, det synes jeg og også. Og jeg vil sige, at jeg er helt oppe i en, 86 point? Ja, det er omkring. Det er og det er jo ikke, altså nu skal jeg ikke misforstå os, det er kun fordi, at det fad er så bitte bedre. Der er selvfølgelig også brugt nogle penge, det er, altså, men det handler generelt om, kvaliteten af den frugt, man har på den vingård. Og her der går frugten stadigvæk igennem, selvom den har fået de her måneder på fad. Og det er bare imponerende, at kvaliteten er så høj i den frugt. Der er garanteret også lavere udbytte og så videre på marken her. Jeg synes det, at jeg synes Mr. Tramboli her, han slår klart Calabria i den her dyst. Ja. Så helt klart. Og det ved jeg ikke, om jeg fik sagt, Mr. Tramboli, det er vinmageren her, og han er italiensk afstamning. Det fik jeg ikke sagt, men så er det på plads i hvert fald. Yes. Og indtil da, så tror jeg, at vi afslutter nu. Helt sikkert. Og så glæder vi os til at se jer igen. Ja, kig med igen. Efter en kommentar. Skål. Nej, skål.